Jamen, jeg hedder Dorte Nørgaard, og er leder af Jobcenter Erhverv, som er dem, I har været i dialog med heroppe til messen i dag. Så jeg vil gerne byde jer rigtig hjertelig velkommen til årets sidste jobmesse. Det er dejligt at se jer alle, og vi har virkelig set frem til den her dag i dag, hele holdet bag mig. Da vi sidst afholdt jobmesse i marts måned, der var det en givende dag med en masse spændende dialoger, og vi kunne høre, hvordan det summede i hele hallen her. Og der var netværk på kryds og på tværs imellem jer virksomheder og også mellem kandidaterne. De mødte hinanden også på kryds og på tværs. I dag der er vi samlet 33 virksomheder, fordelt på 31 stande rundt i hallen. Og det er virksomheder på kryds og på tværs af brancher. Vi har inviteret 1600 ledige i dag, så vi krydser fingre for, at der dukker rigtig mange af dem op. Vores jobmesser, de har fået rigtig gode tilbagemeldinger fra jer virksomheder og fra vores kandidater, som lige om lidt kommer ind. Og så derfor er det så blevet en hel tradition, at vi her i Silkeborg vil holde jobmesse i marts og i september måned. Og hvis I har lyst til at deltage, så kan I allerede sætte kryds i kalenderen. 26. marts 2025, samme sted. Det er booket, så endelig tag fat i os, hvis I gerne vil have en stand til den tid. Så har jeg lige fået en lang liste her med en hel masse praktiske oplysninger. Der på hver jeres bord, der ligger der sådan et chat-check med et program over dagen. Og der ligger også en oversigt bagpå, så I kan se, hvad er det for nogle virksomheder, der er herinde. Hvem er det, I vil møde til frokosten? Og så ligger der et evalueringsskema, som vi har en kæmpe bøn til jer at få udfyldt og sendt tilbage til os. Og endelig med alt det ris og ros, I har, fordi vi sætter os sammen i næste uge og kigger på det. Og vi vil jo rigtig gerne gøre det bedre og holde fast i det, der fungerer godt. Så endelig så en kæmpe bøn til, at I besvarer den. Og så ligger der også en invitation til vores småjobsmesse den 25. november. Det er et nyt tiltag her i Silkeborg. Det er en messe, hvor det handler om helt små timer, få timer, som vi har nogle borgere, som gerne kan bestride, men også som gerne vil have jobs på få timer. Så har I lyst til at være med der, så tag fat i os i dag også, eller ring til os. Toiletter, de findes over ved omklædningsrummene herovre, et ude i forhallen, hvor I kommer ind, og så er der også herovre dørene over i hjørnet her, der er også toiletter ude i forgangen derude, I må benytte jer af. Så er der frokost fra klokken 11:30 til 12:30, og vi har lyttet på, hvad I sagde, dem der var med jer sidste år, at det var simpelthen for hurtigt, I skulle spise, fordi man vil også gerne lige have tid til at netværke. Så derfor har vi udvidet frokosten med en time.
Og vi kommer til at gøre opmærksom på sådan cirka 11:15, så ringer vi med klokken og lige gør opmærksom på, at kandidaterne skal begynde at finde vejen ud. Så vi lukker hallen helt af, der kl. 11:30, men også for, at vi giver mulighed for, at I kan komme op til tiden. Vi bemander hallen under frokosten, så I kan med sindsro lade jeres ting blive stående. Vi skal nok sørge for, at der ikke kommer nogen herind. Vi har stillet vand rundt på bordene. Sig endelig til. Jeg har fået chancen om at være vandopfylder i dag, så hiv fat i mig, hvis det er sådan, at I er tørstige. Og over bag de blå skærme, helt hernede i hjørnet, der står der kaffe og te, og I skal endelig bare forsyne jer. Vi skal nok fylde op undervejs. Alle os fra Jobcenter Erhverv, vi har sådan en sort keyhænger på, og vi vil jo jonglere rundt her i hallen. Vi har også en stand hernede, hvor vi har også jobs fra andre virksomheder til at hænge, så der er også nogen, der betjener hernede. Men tag fat i os, hvis der er det mindste. Midtjyllands Avis er til stede i dag og kommer rundt til jer og snakker med jer, men også snakker med borgerne. Og så er der TV-huset fra Fangerskov, der også kommer rundt og filmer, og de er her. De kommer også rundt og spørger jer, i forhold til, om I kunne tænke jer at komme på tv. Og så kommer vores kommunikationsafdeling forbi også for Silkeborg Kommune, som kommer til at lægge noget op på Silkeborg Kommunes LinkedIn og Facebook. Og det er selvfølgelig helt i orden, hvis I siger, at vi ikke vil være med på nogle billeder, men det er jo god branding at komme ud. Så åbner vi dørene her kl. 10. Så kommer der nogle kandidater ind, der er spændt på at møde jer. Så tag godt imod dem. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig god dag. Og jeg krydser fingre for, at I finder jeres rette kommende medarbejdere. God dag. Ove, hvorfor er I her på jobmessen i dag? Jamen, vi er her, fordi vi søger nogle ansatte til virksomheden, og vi har svært ved at få fat i dem. Altså faglærte murer, betonfolk, kloakfolk, og så søger vi også en deltids, bogholder. Og så synes vi, at det er en oplagt mulighed at så deltage her. Så er vi også åbne for, hvis der er nogen, der vil have en læreplads inden for nogle bestemte faggrupper. Det kunne også være, at vi kunne møde nogle unge mennesker, der kunne tænke sig det. Så derfor er vi her. Hvordan kan det være, at det er så svært at finde de her profiler, som I er ude efter? Jamen altså, især inden for byggebranchen, der er jo rigtig meget tryk på. Der er fuld knald på alle kedler, ikke? Og der bliver ikke uddannet så mange inden for de fag, vi søger. Der, hvor der bliver uddannet flest i dag, det er tømreren, og dem har vi, dem vi skal bruge af. Men vi mangler simpelthen at få uddannet nogle murer og nogle betonfolk. Og det har vi arbejdet på i flere år, men det er svært at få de unge mennesker til at skifte. I øjeblikket, der vil alle være tømrer. Hvordan kan det være? Jeg ved det ikke. Noget har måske med den her grønne omstilling. Alle huse i dag bliver jo bygget med træ, i hvert fald som udadtil. Og så er det måske nok lidt mere, hvad skal man sige, sexet at være tømrer, end det er at være jord- og betonarbejder, fordi der er ikke mange, der ved, hvad det indeholder. Altså, det er jo i grunden en bygningsstruktøruddannelse, man har i dag, som det er jo ikke noget, altså det er virkelig et svært håndværk. Det er dem, der bygger broer, det er dem, der laver alle fundamenter, så det er jo ikke noget, man bare gør. Så jeg vil klart anbefale nogen at tænke den vej, så helt sikkert. Hvad kræver det at blive jord- og betonarbejder? Altså, det er jo bare en 9. klasse fra folkeskolen for at komme ind på teknisk skole, og så få en læreplads. Og det er vi helt åbne for. Så hvis du kan finde sådan en, der kommer i dag, der gerne vil lære som instruktør, så skal han bare komme. Det er sådan set det, der kræver.
Og så at man har mod på at arbejde ude vinter og sommer. Det er sådan set det, der er afgørende for det. Hvad er det sådan det mest krævende ved det her arbejde, og hvordan adskiller det sig fra den vej, som de unge de går på nuværende tidspunkt? Jeg tror, det er fordi mange har, altså hvad skal man sige, den gamle form for jord- og betonarbejde, det var hårdt knoklet. Og i dag, der er det jo ikke det mere. Altså, der er jo løftegrej til alt. Og det er simpelthen, jeg tror, det er manglende viden omkring selve faget. Derfor tror jeg, det er svært, og jeg har deltaget i nogle møder med skoler om aftenen og sådan noget, for at forsøge på at få folk til at skifte retning. Men det er ikke rigtig lykkedes særlig meget. Altså, vi har 2 lærlinge af den lige i øjeblikket, og det er for lidt. Men, nu siger du, at du har forsøgt som en, det er jo selvfølgelig en hel branche, der skal støtte op om det, men hvad tror du, der skal til for, at vi kan få de unge til at gå i en anden retning, end de gør nu? Jamen altså, jeg tror, man skal bearbejde det i folkeskolen for eksempel, at man får en større forståelse for, jamen, hvad er de her faggrupper for noget? Altså hvis du siger til nogen i dag, at de skal arbejde med kloak, så synes de jo, at det nok er lidt ulækkert, har jeg snart sagt. Men 95% er jo ren rør, man går og lægger ned, så der er jo ikke noget i det. Og den gamle ufaglærte del, den glemmer man lidt her. Der skal være plads til os alle sammen. Ikke? Men det har været rigtig, rigtig svært at finde nogen, der vil gå den vej. Så, og murerfaget, det er jo også, altså, hvis man, nu kan jeg ikke tallene fra teknisk skole i øjeblikket, men det er jo også på vej voldsomt nedad med antal lærlinge, der går der. Så, hvordan er det? Hvordan er økonomien inden for jord- og betonarbejde kontra for eksempel mure, som siger, altså kan man godt få en god nu skal jeg ikke stå og love lønninger, men en uddannet instruktør, der kan sit arbejde, han tjener rigtig gode penge. Det skal man ikke være ked af. Nej, når du siger det sådan, så kan det jo undre lidt. Det er altså dem, der arbejder på broer og sådan noget, de ligger virkelig højt. Altså, det ligger godt på den anden side 200 kroner i timen. Uden at mine egne ansatte derhjemme skal stå og sige, hvad har du gang i? Så, men det kan jo undre lidt nogen, at... Jeg tror, de ved det ikke. Jeg tror simpelthen ikke, at de ved det. At man kan... Altså, jeg er selv uddannet snedker oprindeligt for mange år siden, og hvis jeg skulle vælge i dag, så ville jeg helt klart vælge instruktøruddannelsen. Det vil jeg ikke være i tvivl om. Hvad tænker du, at et ungt menneske ud over en god økonomi på sigt, men hvad tænker du ellers, at de vil kunne få ud af det her arbejde som en fremtid? Men altså, hvis du for eksempel også kunne tænke dig at blive ingeniør bagefter, så er det jo et oplagt vej at gå, at du har den faglige kunden omkring med at binde jern og armering, og ved, hvordan du håndterer beton, for eksempel. Ikke? Det vil være for mig at se en kæmpe støtte. Altså, jeg har jo brugt min egen uddannelse, da jeg læste til bygningskonstruktør bagefter fra byggerierne af. Og man kan jo gå tage en studentereksamen og så gå den vej, eller man kan vælge at tage en læreplads og så gå den vej helt igennem. Så det vil jeg mene, der er mange, der ikke tænker over, at man kan. Hvor aktiv skal man være som virksomhed i jeres felt for at kunne finde de her kommende kandidater? Altså med murerne og betonstruktørerne, der skal vi være aktive. Altså vi deltager i nogle netværk omkring med lærlinge og forsøger på at få dem skubbet over. Vi har haft nogle tømmerlærlinge, som vi har haft i praktik, hvor vi forsøger på at skubbe dem over på en anden uddannelse. Altså tømmerlærlinge, dem kan vi sagtens få. Det er ikke noget problem. Men den anden vej, der er du virkelig nødt til at arbejde for at få det. Det er man. Hvordan ser du sådan fremtiden på det her område? Altså, ser du noget lys? Hvad skal vi gøre for at ændre den her udvikling? Hvis jeg havde svaret på det, så ville jeg være glad. Men jamen, jeg tror, det vi gør som virksomhed, så står vi jo heller ikke. Men man skal bearbejde det og forsøge på at fortælle de her unge mennesker, hvad der er af muligheder, og hvad det i grunden drejer sig om. Altså de gange, jeg har været ude sådan på skoler og sådan noget, de ved jo ikke, hvad det er. Og man kan heller ikke forlange, at lærerne som helhed også bare ved alt, hvad det drejer sig om inden for de fag. Hvor skal de vide det fra? Ikke? Altså, vi har været med i noget, der hedder Kloge Hænder, hvor man har haft skoler ude sådan en hel dag og arbejdet med de forskellige fag, hvor vi har lavet nogle opgaver, de prøver at arbejde med. Og det har i grunden været meget sjovt.
Måske har vi fået sået frø ved en af dem, ikke? Men det kræver meget arbejde, sådan. I hvert fald inden for de faggrupper. Det gør det. Hvordan har udbyttet sådan været generelt for jer med jeres historik inden for jobmesser og lignende tiltag? Det er faktisk første gang, jeg er her. Okay. På den del, det må jeg indrømme. Det er ikke der, vi har prøvet på, og det har vi så været nødt til at gøre nu. Altså at sige, okay, det kan godt være. Jeg har snakket med en fra England i dag, som måske kunne tænke sig at blive rørlægger, så jeg har aftalt, at jeg skal snakke med senere her en gang i næste uge, så det må vi prøve at se, om jeg kan blive sådan noget. Så det jeg også hører lidt sige, det er, at man simpelthen er nødt til at tænke nyt, og ikke bare gå af det samme spor, som man har gået. nødt til at gå ud og tænke andre baner, ja, altså for at se, om det kan give et eller andet. Hvor mange stillinger har I til råd? Altså, hvor mange pladser søger I her i dag? Jamen, altså, jeg vil jo sige, at hvis det er fagudlærte instruktører, så kan vi sagtens bruge 2-3 stykker af dem, og hvis der er nogen, der gerne vil lære, så kan vi også bruge et par stykker af dem. Og hvis der er en bogholder, der kommer forbi, kan vi også bruge det. Så det er cirka det, vi lægger en 5-6 stykker, vil jeg tro, kan tage en snak med og ansætte eventuelt. Hvad er det kan give at møde folk sådan ansigt til ansigt? Jeg kan jo bedst lide at snakke med folk, sådan for lige at mærke, hvad er det for en kemi, man har, og hvad er det, man er ude efter, så man ikke står og, altså, der kommer mange ansøgninger på en mail, og det er sådan lidt upersonligt, synes jeg. Så jeg synes, det er en fordel at kunne stå og snakke, og især hvis det er, nu for eksempel englænderne, der kommer i går, det er lidt lettere at stå og snakke med ham face to face, i stedet for, at man, fordi jeg tror, hvis jeg fik den på en mail, så ville jeg nok ikke bruge meget tid på den. Det beklager jeg, men det tror jeg, det vil forsvinde i mængden. Så det kan også være, at jeg kan omvende nogen, der kommer og siger, at de vil være tømrer, og så siger jeg, at det skal du ikke, du skal noget andet. Ja, okay. Og så lige til sidst, hvis den her dag her på jobmessen, det skal være en succes for jer, hvordan ser det så ud? Jamen altså, hvis vi kan finde et par kontakter, som vi kan tage en snak med efterfølgende, og så få fuldt op på, om vi kan lave en ansættelse, så vil det være en succes. Altså vi har jo trods alt, eller at der er nogen, der måske begynder at tænke på, at man kan gå den vej. Så det vil være en succes. 1 til 2 mand, det vil være godt. Ja. Søren, hvad er din rolle her hos Jobcenter Silkeborg? Jamen, jeg sidder som virksomhedskonsulent i noget, der hedder Ungeguiden. Ungeguiden er unge under 30, som ikke har det, der hedder en kompetencegivende uddannelse. Det vil sige, at de har ikke været ude at tage en håndværksmæssig uddannelse, hvor de kan gå ud og tage et faglært fag, eller en videregående uddannelse på et universitet eller andet. De har som regel kun folkeskolen, hvis de er ude, der har afsluttet det. Og den indsats, jeg sidder med, drejer sig om at hjælpe dem ud i praktik, og på den måde komme tættere på arbejde. Det der med at komme ud og få prøvet noget af, få afklaret, hvor mange timer man kan være på arbejdsmarkedet, og måske få fundet ud af, hvad for en branche er den rigtige for dem. Og det kan både være i forbindelse med uddannelse, men også i forbindelse med at komme ud og arbejde. Hvad er det, der er sket ved de her unge menneskers liv, siden at de er kommet i den situation, at de ikke har fulgt den, hvis man kan kalde det, normale uddannelsesvej? Der er mange ting, og jeg sidder kun med en lille procentdel af det, men det er jo alt fra, at man kan have nogle opvækstbetingede vilkår, man kan have nogle diagnoser, som gør det svært at være i et almindeligt uddannelsessystem. Det kan også bare være ren og skær ledighed. Det er sjældent, vi ser det, men der er nogen, som også bare kommer og siger, at jeg har faktisk brug for hjælp til at finde et arbejde. Langt de fleste af dem, jeg sidder med, modtager en eller anden form for offentlig forsørgelse, men der er også flere, som også bare har brug for en hjælp med hånd til at komme ud og finde ud af, hvad for en plads de skal have på arbejdsmarkedet. Hvor stort et problem er det her i Silkeborg Kommune? Jeg kender ikke tallene specifikt, men jeg tænker, at vi er en meget gennemsnitlig kommune. Jeg ved, at der er plus 400 tilknyttet nede ved os, og det er mellem 18 og 30. Så har vi alle vejlederne, som også er en del af vores ungeguide, som også er forankret i jobcenteret, som egentlig sidder ude på skolerne og er med til at gøre unge uddannelsesparate i 8. og 9. klasse. Og der er jo flere tusind unge, men mange af dem ser vi aldrig rigtigt i systemet. Det er jo egentlig bare en ekstra indsats, man har ude på skolerne, og de gør et kæmpe stykke arbejde derude. Hvordan er det at arbejde med det her område til dagligt? Det er jo spændende, der er jo ikke en dag, der er ens. Nu siger jeg, at vi har de der plus 400 unge mennesker, og der er jo også, det er jo plus 400 individuelle sager, hvor
hvor vi arbejder med forskellige tiltag. Altså, og for nogle af det at komme afsted bare en dag om ugen og øve sig i det, og for andre er det at få hjælp til at skrive en ansøgning og komme ud og arbejde 37 timer. Jeg sidder nok primært selv med de unge, hvor vi skal have en lidt længere øvebane, men det er også ok. Så har vi et rigtig godt samarbejde med erhvervslivet i Silkeborg, som jo blandt andet også repræsenteret her ved messen. Og er jo ofte gode til at tage nogen ind i få timer og prøve af, og også er ok med, at de fejler en gang imellem, og synes, det er lidt svært at ramme døren, men har den øvebane der. Hvad er det, der gør, at Silkeborg, nu har jeg jo set andre kommuner også, og I virker til at være lidt mere tålmodige med borgerne? Altså tålmodighed, det er jo, jeg tænker, det er en tilgang, vi har. Det er en tilgang til, at det er ok at have en øvebane. Det er ok, at tingene tager tid, og det er den enkeltes tempo. Og det er jo ikke, det handler jo ikke kun om, at de skal ud og have et arbejde lige nu og her. Det er selvfølgelig fedt, det skal være lønnede timer, men det skal også være noget, de kan fastholde. Vi har flere forskellige projekter kørende. Vi har et IPS-tilbud, som er forankret i Unguiden, hvor jeg sidder, hvor de arbejder målrettet mod ansættelse, men hvor der også er efterværn på, fordi mange gange så stilles der bare nogle anderledes krav til, når de kommer ud på arbejdsmarkedet, som de ikke altid kan leve op til, særligt hvis man har været en del af mit system i en længere tid. Så har vi nogle interne workshops, vi har eksterne samarbejdspartnere, vi samarbejder med, og så har vi nogle lidt anderledes tiltag også. PT er vi i gang i et projekt, vi kalder Fodbold for Fremtiden. Det er Velux-fonden, der har startet det op, men er blevet forankret i et samarbejde mellem Unguiden og SIF, som jo egentlig, altså det kunne have været håndbold, det kunne have været alt muligt mærkeligt andet, men man mødes og spiller fodbold 2 gange om ugen, for at få fyret noget krudt af, have noget fællesskab, have noget at komme afsted til, og så efterfølgende, der ligger der noget undervisning i CV, individuelle samtaler i forhold til støtte i jobsøgning, i at komme ud i praktik. Og det gør, at man har noget hånd i hanke med de her unge mennesker, i stedet for at man skal vente på næste uge. Men 2 gange om ugen har man egentlig mulighed for at komme og få noget hjælp og noget støtte, og have noget socialt samvær med nogle andre unge, der måske sidder i samme situation, man selv sidder i. Hvad betyder det for de unge mennesker, at de får de her succesoplevelser? Det betyder da mega meget. Jeg tænker i høj grad, at det handler jo ikke om, at man lige får en arbejde lige nu og her, men vores job er vores identitet. Der er mange, der har den der, hvad laver du? Jamen, det handler ikke om, hvad du har interesse, men det handler egentlig om, hvad du laver professionelt. Altså, så kan det godt være, at man spiller paddle, eller dyrker en eller anden form for sport, eller spiller computer, og synes, det er spændende, og har det som interesse. Men det er jo ikke det, man i tale sætter, når man er ude med nye mennesker. Så man har mani med at få isoleret sig selv en lille smule. Det er synd og ærgerligt, for hun har masser af andet at byde på. Så, Nu nævnte du det her projekt, som I er kørende i øjeblikket, med Fodbold for Fremtiden. Hvad er målsætningen for sådan et projekt? Der er jo sådan nogle politiske mål med det altid, altså, og det handler jo om, at man skal måle på, hvor mange vi får ud i arbejde eller tættere på uddannelse. Men for mange er det også et springbræt til det, fordi øvebanen kan jo være svært, at vi sender nogen direkte i en virksomhedspraktik, hvor man stiller nogen i overkrav, starter dem op på en uddannelse, hvor vi også stiller i overkrav fra dag i dag. Så det her med, at vi har hånd i hanke med dem, kan lige følge op med, om de kan finde ud af at møde et par dage om ugen bare til at starte på. Jamen, hvad er der egentlig svært i den her sociale sammenhæng? Det er de færreste jobs, hvor det ikke kræver, at man er kollegial og social. Det er de færreste uddannelser, som kræver, altså, man kan læse hjemmefra. Altså, man skal ud og kunne være i det her sociale sammenhæng. Man bliver en del af et fællesskab, form forpligtelser, for måske genetableret en hverdag, som har været ret nedlukket en periode af sit liv. Og så får man fundet nogle andre unge mennesker. Vi screener jo ikke nogen. Det er jo nogle unge mennesker, som er motiveret for at sige, at jeg kunne godt tænke mig at have en aktivitet i min hverdag, jeg kommer afsted til. Og så får de også lært hinanden at kende på kryds og tværs, og får spejlet hinanden og sparet hinanden ind i det. Og det er jo høj og lav, tyk og tynd, der mødes på kryds og tværs, og det er fedt. Så det kan. Hvad betyder det her samarbejde for jobcenteret også, altså, som I har med virksomhederne her i byen? Det betyder rigtig meget. Vi kan jo se, altså uden virksomheden ville vi jo ikke have en eksistens. Hvis jeg ikke havde en virksomhed, jeg kunne ringe til at sige, prøv at jeg har en rar ung mand eller en rar ung dame, som har brug for en øvebane, løbebane. Hvis de ikke vil samarbejde omkring det, jamen, så bliver det svært for os. Vi har mange, hvor der skal tages nogle hensyn til, og det tænker jeg, at arbejdsmarkedet også skal tilpasse sig. Vi får nogle, altså det bliver sgu nogle af de dygtigste unge mennesker, vi har på arbejdsmarkedet, der kommer ud lige om lidt, men der vil lov at være nogle hensyn og andre krav, end man havde før i tiden. Man løber rigtig stærkt på arbejdsmarkedet. Vi er i vækst. Vi har haft en periode nu her, sådan generelt kan man jo se, ledigheden på landsbanen er rekordlav. Jamen, så mangler man måske også nogle stillinger, man skal have dækket ind på. Og der er nogen, der sidder med de kompetencer. Men det kræver måske
at man får et isoleret hjørne at sidde i. Det kræver måske, at man kan få lov til at gå på et lager med høretelefoner. Det kræver måske, at man får lidt støtte til nogle tunge løft, eller andet, eller at det måske kun skal være 10 timer om ugen. Og så er det fedt, at der er virksomheder, der er åbne over for at sige, jamen vi har den her specifikke opgave, vi skal have løst. Og det er en god start. Nu snakker du om en god start. Hvad tænker du om sådan nogle tiltag som jobmesser? Det er da mega fedt, fordi mange gange så er det jo det her med, jamen der er jo rigtig mange, altså det er jo ikke kun de unge mennesker, jeg sidder med, men så et generelt billede af, at der er mange, der aldrig bliver kaldt til en jobsamtale. Det her, det er jo en gratis jobsamtale. Du får mødt en virksomhed, du får lov til at snakke med dem. Du kan komme med nogen, du kender, og snakke med dem. Du har faktisk mulighed for at tage en kontaktperson, hvis man har en virksomhedskonsulent som mig inde i systemet. At tage dem med på messen, så er du ikke alene til en jobsamtale. Det vil sige, at nogle af de ting, der kan være svære på arbejdsmarkedet, det her får man støtte til her, og det kan noget. Så jeg havde lige 2 billeder af mig, det tager vi lige med også. Og det er jo, og det er helt sikkert noget. Nu har vi jo, jeg ved, at Erhverv er i gang med at arbejde på det, der hedder en småjobsmesse, som jo måske repræsenterer den målgruppe, jeg sidder med endnu bedre. Det er jo deltidsstillinger, mange af dem søger i første omgang, fordi det hedder fra 0 til 100. Det kan man måske godt, hvis man har 20 års erfaring på arbejdsmarkedet, og måske har haft en kort ledighedsperiode. Men hvis det er både er første gang, man skal på arbejdsmarkedet, og man samtidig ikke har lavet noget længe, så er fra 0 til 37, det er så meget. Så den her åbenhed fra erhvervslivet omkring at sige, at det er okay at starte et sted, og så bygger vi på, det er genialt. Så Nu her til sidst, nu nævnte du selv, at vi står faktisk i en rekordlav arbejdsløshed og ledighed. Hvordan ser du fremtiden herfra? Og det tør jeg slet ikke gisne om. Altså konjunkturer, de har mani med at vende, men altså om det er næste år, eller om det er om 5 år, eller om 10 år, det aner jeg ikke. Altså, og det er jo sådan noget, der fylder, altså det fylder lidt lige så meget for privatpersoner. Det har noget at gøre med vores banklån, det har noget at gøre med vores, altså hvad tingene koster i supermarkederne og så videre. Og det er jo også noget, vores målgruppe hernede kan mærke. Altså det er blevet dyrt at leve, og deres økonomi er ikke nødvendigvis stedet, så jeg tænker, der er jo også en velvilje til at komme ud på arbejdsmarkedet på den måde, og få lov til at tjene nogle penge, så man har lidt at leve for. Men jeg synes, det er svært at spå om, for at vende tilbage til spørgsmålet, hvor konjunkturen er på vej henad. Men jeg tror, jeg er enig i mange af de forskere, som siger, at vi bliver nødt til at kigge på den måde, vi rekrutterer på, og på den måde, vi uddanner folk på. Der er rigtig mange jobs i dag, der kræver en lang videregående uddannelse, fordi det er baseret på en stillingsbetegnelse, og ikke på den enkelte funktion ude på virksomheden. Og det oplever jeg, at virksomhederne er mere åbne overfor, og det tror jeg er den rigtige vej at gå.